Vi skal til Simba-prisen i morgen. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal have på, og hvad du skal have på, kommer lidt an på, hvad jeg skal have på, ikke? Nej. Eller hvad? Ved du godt, hvad du skal have på? Jeg skal have jakkesæt på. Jamen, hvilket jakkesæt? Den blå eller den grå? Jeg tænker, det er det. Alt efter, hvad der måske passer til. Men ved du, hvad det værste er? Nej. Jeg har ikke nogen sko at sætte på til i morgen. Hvorfor? Hvad skal jeg tage på? De brune og brillerne. Ikke sikkert. Ja, nej. Jeg vil gerne have hvide på, fordi jeg tager hvide skjort på. Jamen, de hvide Lamborghini-sko, jeg tager på. Dem tager jeg på. Okay. Jeg skal... Og det er i morgen. Jeg kan slet ikke have det. Jeg har så mange kjoler at vælge imellem. Og min kollega, hun har lånt mig 5 kjoler eller sådan noget. Så jeg skal prøve at se, om jeg kan finde ud af, hvad jeg skal have på. Jeg tænker lige at prøve det. Jeg har lige farvet mit hår. Ja, lidt pres faktisk. Ej, det er også bare meget. Ja, jeg tænker lige at prøve nogle kjoler, og så må vi lige se, hvad vi ender med. Jeg laver lige modshow, også for dig, skat, så kan du være med til at bestemme. Modshow inde i sengen. Jeg skal jo prøve kjoler. Nå. Kjole nummer 1. Ej, man så mine shorts. Gjorde man. Den er super sød. Hvad? Jeg synes, den er super sød, den her. Ja, det er den også. Det er en af Trines kjoler. Men den er ikke så lang. Den går sådan midt på skinnebenet. Men man kan ikke filme det ordentligt. Skal jeg? Ja. Jeg har brug for at få telefonen op i højde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det bliver der nødt til. Det hjælper så overhovedet ikke. Så er der den her kjole fra Karen by Simonsen. Også en min kollega har lånt mig, og den er så smuk. Og så er der lommer i. Den er fantastisk. Jeg føler bare ikke, den er helt til operahuset. Men wow, den er så smuk. Så har jeg den her lyserøde kjole, som jeg også har lånt af min søde kollega. Og den er jo fantastisk. Jeg er faktisk helt vild med den. Den skal lige stryges. Men der har jeg sådan en damp-ting, som man lige hurtigt kan gøre. Ej, hvor er den cute. Den går heller ikke helt ned til fødderne. Det er lige sådan et stykke over. Jeg kan ikke vise det, fordi jeg ikke ja, har ordentligt udstyr til det her. Men den er virkelig også sød. Det er sådan rigtig Barbie pink. Kan man se? Den er sød. Så har jeg den her kjole, som jeg er meget i tvivl om, det skal være den, men jeg er helt shit, den er galla, og den er ekstra, og den er bare smuk. Den går helt ned til jorden, og den, altså den er bare, wow. Men det er så lidt irriterende, synes jeg, men den har sådan et, ting bagpå. Det er lidt irriterende, men det kommer over til at slæbe hen ad jorden. Men jeg skulle selvfølgelig også bare sidde mest, og så kan jeg jo gå og bære den på en eller anden elegant måde. Måske min hale. Ja. Ej, det kan sgu godt. Skal det være den, eller hvad? Den har sådan lidt paljetter. Den går helt ned til jorden. Og den er jo, altså... Den er måske lige til operahuset. Det kan være, at jeg lige skal gå ind og... Jeg har et spejl, vi kan finde i. Okay, jamen, det ruder over alt herhjemme. Vi har ikke tid til noget som helst herhjemme. Skal det bare være den? Så er spørgsmålet også, hvordan skal mit hår sidde? Hvordan skal jeg sætte håret? Jeg ved det ikke. Åh! Hvorfor er det også dagen før, jeg står med sådan noget her? Så typisk. Jeg bliver ved med at træde på det der, og jeg har endda taget lidt hale på. Skal det være den? Altså 100% det er det, Brian kommer til at sige.
det skal være den her. Jeg har også en... en grøn kjole. Bliver det den her? Det gør det nok bare. Jeg ved det ikke. Og det, der ligger på gulvet, det er... fordi når det er lidt varmt om natten, så sover vi med laner, og så sparker vi med og tager dynerne, når det bliver for koldt. Så det var sovelaner. Men det, altså, jeg synes bare, det er lidt irriterende med det her, den hale, jeg har fået bagpå med den her kjole. Nu har jeg filmet i 2,5 minutter om én kjole, så det ender nok med, at det bliver den. Nu må vi se. Jeg prøver lige den anden også. Den sidste kjole, jeg prøver, den ser sådan her ud. Og så også meget smuk og elegant og med en sådan slis. Ser mor flot ud? Er mor flot? Nej, det kan vi ikke, fordi hvad nu hvis vi spiller? Jamen du kan da godt, jeg skal bare ikke. Nej, men jeg gider ikke sidde og spise selv, skat. Jeg sympatispiser godt. Nå, okay. Hvis jeg ikke er tyk, så er det sådan der. Det ved jeg sgu ikke. Ja, det kan da godt være. Nej, jeg havde sådan tænkt, at vi skulle spise på vejen eller sådan noget, fordi der er ikke rigtig sådan noget madmad derovre. Sidste år var vi så sultne, ja, da fordi, det hele var slut. Ja, vi troede også, vi skulle spise derovre. Ja, det havde vi sådan lidt troet. Altså, vi havde misforstået det i hvert fald. Ja, præcis. Og da de andre smuttede til efterfest, så smuttede vi ud og fik noget at spise. Fordi vi var så sultne. Det var helt vildt. Ja, men også fordi vi skulle hen til Sian. Ja, ja, også vi skulle hen til Sian, men vi skulle have noget at spise. Nu må vi lige se, hvad vi gør i år, men vi har i hvert fald lige fået lidt nu. Sådan lidt... Du har spist en par frikadeller fra tanken. Ja. Yeah. Og jeg har lige spist en proteinbar. Så må vi se, om vi lige skal ud og have et eller andet bagefter. Ja, jeg er bare sygt bange for... Kan I lige se, Brian, han snakker om et fransk hotdog. At når man sådan spiser den, og så kommer man til at trykke på det der dressing der. Det sker bare altid, når man har hvid skjorte på. Man ved det bare. Ja. Og så står han der på røde løber, eller guldløberen, eller hvad de laver. Og har... fransk dressing pletter på skjorten. Ja, det går ikke. Og jeg kunne lige se det på den her kjole, så det er... Ja. Nej, det skal vi ikke. Vi havde faktisk i går snakket om, at vi skulle på Sunset. Jamen det var det, jeg troede, vi skulle. Ja, det tror jeg heller ikke. Jeg havde sådan sendt mig op, efter jeg skulle ind og prøve den der stige bagnæs, inden den udgår. Ja. Ja, det var den jo åbenbart i Varde. Ja. Der er den udgår. Ja. Jeg tænker, vi filmer lidt, når vi kommer derover. Vi glæder
glæder os rigtig meget til at se alle de skønne godt mennesker. Show. Ja, et godt show, men også de skønne mennesker, som der kommer. Jeg kunne godt lide dem, vi sad sammen med sidste år. Ja, det var også hyggeligt. Det var faktisk mega hyggeligt. Men jeg kan se i år, fordi det er inde i operaren, og ikke i cirkusbygningen. Så er det ligesom at sidde i en biograf. Ja, det er det i operaren. Ja. Hvor sidste år, der sad vi ved sådan nogle firkantede borde, og så kom man altså meget hinanden ved. Det var pisse hyggeligt, og de mennesker, vi sad med, det var så hyggeligt. Vi lærte nogle helt andre mennesker at kende. Ja. Der var ikke nogen, vi kendte i forvejen. Og først var vi sådan... Ja, jeg vidste godt, hvem de var. Ja, ja, men... Men vi kendte ja, dem ikke, nej. Nej. Først var vi faktisk sådan lidt... Jo, hvorfor sidder vi ikke sammen med... David og dem, der du kender. Ja, ja. Men det endte med at blive pisse hyggeligt. Ja, og du snakker dem, vi sad med. Med af... Og jeg snakker stadigvæk med, med flere af dem, vi sad med. Ja. Så... Du skriver med Chris nogle gange, gør du ikke det? Jo, ja, det minder mig faktisk lige om, at han var faktisk inviteret mig til åbningen af en ny butik. Men det tror jeg har været der nu. Det har jeg glemt. Nå, det blev jeg også inviteret til. Nå. Den 1. juni eller sådan noget. Det er virkelig længe siden. Ja. Ja. Jeg kom lige i tanke om, at han havde inviteret mig derover. Ja. Det har jeg sgu glemt. Nå, stresset hverdag. Ja, ja. Lige præcis. Men nu skal vi over, og så skal vi hilse på en masse dejlige og inspirerende mennesker, og se et mega fedt show. Sidste år var en succes, og det regner vi stærkt med, det er også okay. Og det kan det kun blive opera. Altså, ja, helt ja, det er ret sindssygt. Ja, spændende, spændende, hvad der skal ske. Vi er kommet ind til, ind i opera. Ja. Prøv at se, hvad der er med os. Løven eller Anders? Begge to. Det er begge to løver. De er begge to løver, jeg skulle lige til at sige det. Det er to løver. Vi venter på, at vi skal ind på guldløberen og har taget billeder. Lige om lidt. Ja. Og så skal vi videre ind og... Og så ved vi ikke, hvad vi skal. Hvad laver du? Han noget at drikke. Tis. Et eller andet, inden vi skal det ind. Det kunne faktisk noget. Ja, det er det. Vi er kommet ind i Operahuset. Ja, selve kernen af Operahuset. Der er, hvor man sidder ned. Og vi har fået sådan nogle kæmpe poser med goodiebags. De store i år. Der er mange ting i år. Mere end sidst. Ja. Og prøv lige at se. Altså, det er helt vildt. Der er mange mennesker. Det er der. Vi sidder egentlig med Kinga og Chris, men... Og Mathias. Og Mathias. Og hans kæreste. Men jeg kan ikke engang kunne sige, at de smutter på toilettet, så de kan ikke. Ja. Jeg tror, det er en god idé at gøre nu, ja. Inden det går i gang. Og så alligevel, jeg ved ikke, hvordan de kommer herind igen. Det er helt svært at komme ind og ud. Ja. Jeg ved ikke, hvordan de kommer herind igen, når de kommer tilbage. Der er så mange mennesker. Ja. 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 Nå, vi sidder og venter på, at showet går i gang lige om lidt. Og Meduna er nomineret, og hende hæpper vi kæmpe meget på. Hvad er hun nomineret i? Årets Gamer, tror jeg. Ja. Så, er det Twitch eller YouTube? Hun laver YouTube. Okay. Ja. Men det er vist bare gamer. Okay, det er både YouTube og Twitch. Ja, jeg tror bare, det er sådan alt. Ja. 8 minutter. Showet starter på 8 minutter, og vi er klar til at hæppe. Så er vi sgu kommet ind. Jeg tror, det var alle, der skulle sidde. Og vi sidder sammen med Kinky og Chris. Nej, Kinga. Hey, Kinga. Ej, nu sagde jeg Kinky. Fuck. Jeg skulle være Kinky. Kinga og Chris, det var sådan, det var. Så står jeg kraftet med at sige det, jeg har sagt, man ikke skal sige. Åh, helvede, mand. Okay, vi kan bare komme til det så. Hold da bare på at høre. De nominerede i kategorien Årets Food Creator er Kasper Drømme. Vinderen af Årets YouTuber er...
kæft. For satan da. Ja, det er lidt større end sidste år, det her. Nå. Jamen, tusind tak til alle, der har stemt. Tusind tak til vores familie, til vores venner, til vores kærester. Og tusind tak til mommy for at kunne holde mig ud. Og tak til the one and only. Han sidder dernede. Prøv lige, mine damer og herrer, kig ned fra ham. Drøjer, prøv lige at rejse op. Drøjer. Giv drøjer og kæmpe stor hånd. Men mest din mommy en hånd. Drøjer, Pallups største forbillede. Ej, det er virkelig fedt, at I stadig vil følge med, fordi vi synes stadig, det er sjovt at lave. Så tak, fordi I stadig vil se med. Tusind tak for det. Smiler du? Kan jeg ikke sige det? Men det er en video. Vi slutter lige dagen af. Så. Okay.